Det her det er min første video inde på min YouTube-kanal, og jeg er rigtig spændt på at være herinde på YouTube. Fordi at jeg har set rigtig mange af de der YouTube-videoer, og så tænkte jeg på, at jeg også skal vel prøve. Og så det første, som jeg bare godt vil sige, det er, at jeg ikke skal vente så meget af mig, på grund af jeg er ikke sådan en, der lægger make-up tips, eller hvordan man sætter sit hår, eller hvad for noget tøj man skal tage på, når man skal på date, eller hvad pokker man nu venter af en pige, at hun skal lægge ind på YouTube. Fordi sådan noget gør jeg simpelthen ikke. Det er ikke lige noget. Det er ikke lige mig. Så jeg vil for det meste lægge nogle videoer ud med nogle af mine venner, eller hvor jeg svarer på spørgsmål, eller hvor jeg bare sidder og spiller, eller hvad jeg nu end kan finde på. Og så vil jeg jo selvfølgelig også gerne tage imod noget, som jeg godt kan sidde og spille fra andre personer. Som at, hvis du nu skriver ned i kommentarerne, eller nogle af mine venner, de skriver til mig, ej, kan du godt prøve at spille LOL? Eller kan du godt prøve at spille Minecraft? Eller Sims? Så vil jeg selvfølgelig godt tage imod det og sige, jo, jeg kan da godt prøve at spille det. Så vil jeg jo selvfølgelig holde, hvad jeg lover, og prøve at spille det. Og hvis jeg synes, det er godt nok, og det er sjovt nok, så lægger jeg det ud på YouTube. Og det er faktisk bare det, som jeg vil gøre her på min YouTube-kanal. Det er at lægge alt muligt ud. Der er ikke noget bestemt. Jeg kan godt, men der er en ting. Jeg kan godt finde på, at hvis jeg nu spiller Minecraft, at jeg kan lave flere episoder med det. Men jeg tror ikke, jeg selv regner med, at jeg laver flere sæsoner. Fordi at jeg er ikke helt den bedste til at lave sådan noget. Men jeg håber godt nok, at I vil være inde på min YouTube-kanal, eller se nogle af de videoer, som jeg lægger ud. Så jeg vil bare sige, vi ses! Og tak fordi I har set den her video.